Så hun var helt sådan, da vi gik hjem. Det var hårdt. Sved, der er ikke noget. Ja, og lagde sig ned, og Lisbeth sagde, nej, kom, nu skal vi hjem. Nu gad hun ikke mere. Og så siger jeg, jamen smut bare, vi skal nok sidde ved de nyfødte. Og John var også hjemme. Og jeg sagde, det var en time, og jeg er hjemme igen. Så jeg kører derud, og jeg når lige at komme ud og træde dig ind ad døren. Så ringer Susanne, så siger hun, som når Jafu, han hopper også altid ind i min datters bagagerum. Ja. Og så er der altid fyldt med børneting, så han næsten ikke kan være der. Så det er stue og skrummel, så skubber han.